Så den der følelse af faglig utilstrækkelighed, den kan også trykke rigtig meget. Velkommen. Du lytter til Brancheskiftet. En podcast om at skifte spor i arbejdslivet. Her møder du mennesker, der har taget springet og valgt en ny vej med en erhvervsuddannelse. Det handler om tvivl og mod, om økonomi og identitet, og om at ture og lytte til den ændrede stemme. Måske genkender du noget, måske bliver du inspireret. Din vært er Emily Færm. Hej Peter. Hej Emily. Du er erhvervskonsulent, og du skal i dag hjælpe os med at blive klogere på det mentale bag et brancheskift. I dag har vi valgt at stille skarp på følelserne, som måske kan opstå i sådan et skifte. Og vi ved, at du har rigtig meget erfaring, fordi du taler med rigtig mange mennesker, som måske lige nu står i et skift eller har gjort. Hvad er det, du oftest hører folk stille spørgsmål til? Det der oftest er, det er jo en hel masse individuelle fortællinger. Jeg synes tit, når jeg arbejder med yngre mennesker, så er det nemt at putte folk ned i 4 kasser, men det kan jeg ikke med de voksne. Det er meget, meget forskelligt. Jeg tror jo, at hvis jeg sådan skal prøve at finde en fællesnævner for det hele, så er der jo den her, nu siger jeg, frygten for det ukendte. Jeg siger det også med et lille forbehold, for jeg tænker jo faktisk, der er mange, der lykkes rigtig fint med det her, uden at skulle konfronteres med deres frygt. Men når de kommer til sådan en som mig, så er det faktisk tit der, vi starter, at det er farligt at tage det første skridt. Og nedenunder det, der kan jo også ligge noget med en følelse af utilstrækkelighed. Altså, jeg tror ikke, vi skal tage det så langt som, at det er en selvværdskrise, men man har måske bundet sit arbejdsliv meget op på, at man har været dygtig til en ting, som man nu af en eller anden grund er blevet færdig med. Og nu skal man ud i noget, hvor man ingenting ved. Og man starter faktisk måske helt fra 0, eller endnu længere tilbage. Så den der følelse af faglig utilstrækkelighed, den kan også trykke rigtig meget. Så der kan være en kløft fra der, hvor man er, der, hvor man gerne vil hen. Kan du sætte lidt ord på, hvilke andre følelser, der også kan være på spil? Jamen, jeg tror jo også, at jeg oplever nogen, der kommer med sådan nogle sommerfugle i maven, i virkeligheden. Ikke? Altså, det er sådan lidt den modsatte, at de glæder sig. Ikke? Jeg plejer altid at sige, når man sådan står over for de der valg, så er der dem, der er drømmerne, som tænker, ej, det bliver rigtig godt, og man lægger måske alle sine drømme og håb og forventninger ind i det. Og der er det jo nogle gange også, jeg skal hjælpe med at forventningsafklare en lille smule. Og dem, jeg talte om før, det var måske doomerne, ikke? Også, som tænker, det bliver lidt farligt og lidt problematisk. Så det kan være sådan en af de 2 ting, der tager en og griber en. Så er der også nogen, der veksler lidt imellem det. Det tror jeg også, vi alle sammen kender. Det kommer lidt af, hvordan man lige har fået benet ud af sengen den morgen. Peter, er det normalt, at man også kan opleve en eller anden form for faglig identitetskrise, hvis man nu vælger at skifte branche på et tidspunkt i ens arbejdsliv? Ja, det er jo nok i virkeligheden det, der er hele udspringet i det her. Jeg oplever faktisk, at når vi nu snakker om voksne her, som har måske haft 10 år i et fag, der er der jo sådan et eller andet spørgsmål, der har stillet sig på et eller andet tidspunkt. Hvorfor er det egentlig, at jeg går på arbejde? Ikke? Altså, er det for pengenes skyld? Er det for fagets skyld? Er det for kunderne? Er det for patienterne? Hvad er det, der har gjort, at jeg har taget på arbejde? Og jeg tror jo tit, når man så når til en erkendelse af, at nu skal der ske noget andet, så kommer man et eller andet sted fra. Det kan jo godt være, at man egentlig er havnet et eller andet sted, som gav god mening, dengang man var færdig med en ung uddannelse, at man skulle træffe sådan et fornuftigt valg, og så man faktisk kom til at kede sig lidt. Det er blevet sådan lidt, det er ikke lige mig, det her, jeg er i. Og så sidder man og leder efter et eller andet sted, hvor man kan få lov at folde sin passion ud. Der er mange, der taler om, at det der med at gå på arbejde, det er jo rart, hvis man har et kald. Altså et eller andet, hvor man tænker, jeg ved, hvorfor jeg er her, jeg bidrager, jeg hjælper andre mennesker. Og hvis ikke man har det i ens arbejdsliv, jamen så er der måske nogen, der vågner op om morgenen og søger hen imod det. Og så har jeg jo lige lyst til at vende den, fordi jeg møder faktisk også de andre. Der er jo nogle gange nogen, der har fulgt deres kald, og har haft svært ved ligesom at lægge det fra sig. Det har simpelthen været så alt over skyggene. Det her arbejde og den her drøm om, det kan måske være at hjælpe andre mennesker, eller det kan være et eller andet faglig profil, man er gået virkelig langt ned i. Og så kan man altså godt på sådan et 10-årigt arbejdsliv komme til at brænde ud. Så jeg oplever faktisk også nogen, og det lyder lidt mærkeligt, der kommer og siger, prøv at høre, jeg har haft hele mit hjerte og alle mine værdier med på arbejde hver eneste dag, og nu har jeg bare lige brug for at få et arbejdsliv, hvor jeg kan kompartmentalisere min private udgave af mig selv og min faglige udgave af mig selv. Så når du sådan snakker identitetskrise, så tror jeg, at vi starter der. Og hvis jeg så må fortsætte min lille træde omkring det her, så tænker jeg jo også, at
det kan jo også godt være, at man kigger ind i et fag, og så tænker, jeg ligner jo faktisk slet ikke dem der render rundt og gør det, jeg godt kunne tænke mig. Der er jo altid, når man kigger på en branche, så er der en tendens til, at man skal se ud på en særlig måde. Man går i noget særligt tøj. Det kan også være, at man kan se, at de har et andet sprog. Så der er jo også sådan, kan jeg blive ligesom dem? Og det er jo ikke sikkert. Men jeg tror jo, at det, man skal forstå, det er, at der er jo faktisk plads til alle. Stort set på alle arbejdspladser. Så når nu at den er startet med nogle følelser, som kan være lidt bekymrende, og måske også nogle rationelle tanker om den faglige identitet, hvor man har problematiseret det, så skal det jo også lige erstattes af et eller andet form for bearbejdning, hvor man tænker, det skal nok gå alligevel, fordi det skal det jo nok. Og Peter, for nogle af de gæster, vi har haft med her i podcasten, der har de jo så valgt at skifte branche, og inden de ligesom har gjort det, så har de jo taget sig en erhvervsuddannelse. Ja. Og det betyder jo ligesom, at for nogens vedkommende, at det har været rimelig lang tid siden, de har været på skolebænken, og nu skal de tilbage på skolebænken. Hvordan får man selvtillid nok til at komme over sådan en potentiel barriere, der kunne være der? Jamen, jeg kan godt forstå det. Nu, jeg tror, de fleste af os, vi ser jo sådan et billede af uddannelse som noget, man starter, når man er ung. Ikke? Altså første dag i skolen med mor og far i hånden, og så drager man afsted. Og når man tager ud på gymnasiet, så ser man også ud på en særlig måde. Og hvis man kommer videre i uddannelse, det er jo altid sådan noget ungt, ikke også? Og det er noget med den lige vej, og det ene afløser det andet. Så jeg kan sagtens forstå, at man tænker, hold da op, jeg passer overhovedet ikke ind her. Men det, jeg tror, man skal huske, det er, at man havner i et miljø med ligesindede. De fleste af de erhvervsuddannelser, som jeg har været på, det, når man kigger ind i sådan en klasse der, så kan man godt se, at folk de kommer alle mulige forskellige steder fra. Så jeg tror simpelthen, det der altså bekymring for ikke at passe ind, det er faktisk fællesnævnerne. Ikke? Og jeg tror ikke, at der går lang tid fra den første dag, hvor man er på grundforløbet, før man finder nogen, hvor man kigger hinanden i øjnene, og så lige et ærligt øjeblik, så fortæller man, jeg har faktisk en følelse af, at jeg slet ikke burde være her, og så siger den anden, sådan har jeg det også. Ikke? Så jeg tror, man får det afmonteret ret hurtigt, og jeg synes jo, vores grundforløb på tværs af alle erhvervsuddannelserne er enormt gode til ligesom at fange den der. Vi ved det faktisk godt. Vi ved godt, at det her det er på spil. Så den tror jeg, at man skal være helt rolig, at man kommer ud til nogle fagligt kompetente kræfter, der lynhurtigt lige tager luften ud af den bekymring. Det kan man selvfølgelig ikke bruge til noget 3 dage, inden man starter, men nu har jeg sagt det. Vi skal nok passe rigtig godt på dem, der kommer inden for murene hos os. Peter, nu har du tidligere givet et råd til, hvor man kan søge hjælp henne i forhold til det økonomiske aspekt, men hvad nu, hvis der er noget med følelser eller tankemylder i forbindelse med sådan et skift? Hvorhen kan man så søge hjælp? Altså rigtig mange af de studievejledere, som er på de her erhvervsuddannelser, er der jo i virkeligheden for at hjælpe en med at gennemføre studiet. Så der rammer man jo ind i nogle folk, der er uddannet og har erfaring til at håndtere lige præcis det her. Og det er da klart, lige første gang man møder en ny person, så skal man jo lige tale sig ind på hinanden. Men man skal jo vide, at de er der, og de er uddannet til det her, og de er rigtig dygtige til det. Lige bag dem, så står alle faglærerne, som i øvrigt selv ofte er voksne. Dem kan man nok også opleve, at man faktisk får et forhold til, hvor man i virkeligheden kan relatere til det. Og de har også set det hele før. Så jeg tænker, at det der med at henvende sig på skolen og bare sige det, som det er. Jeg er dybt nervøs for, at jeg falder igennem her. Det tror jeg, det er et okay sted at starte. Og hvis det så er, at frygten den er funderet i, nu tror jeg tog meget udgangspunkt i det der med, at man passer ind i miljøet. Det kan jo også være det der, man kan overhovedet finde ud af at bruge en computer. Og altså det sidste gang, man installerede et program på computeren, der var det Windows 98, eller nu ved jeg godt, at jeg sidder og laver lidt fis med det. Men der skal man jo også bare være helt klar på, at forudsætningen for, at man kommer igennem det her, det er jo, at man kan deltage i undervisningen. Og så nogle gange, så starter vi fra 0, og så bygger vi det op. Vi kan sådan set godt hjælpe. Også selvom man kommer med meget begrænsede færdigheder. Er der andre steder, hvor man kan række ud og få noget hjælp? Nu nævnte du i et tidligere afsnit noget med Studievalg Danmark. Altså... Ja, det er der. Og der er jo ikke nogen tvivl om, at de jo ligesom os er hvad kan man sige, de er det professionelle organ til at tage fat i her. Og alt efter, hvad man lige har af udfordringer, så er jeg helt sikker på, at de også kan pege på måske nogle førtilbud, man kan tage fat i. Der er jo et kæmpe udbud af forskellige forløb. Nogle gange så har vi også nogen, der lige er forbi nogle enkeltfag eller andet, for lige at få startet op på det her. Jeg ved også, det der hedder VUC, som er på HF, de kan være gode til lige at få, hvis man simpelthen ikke kan finde ud af at tænde en computer nu ved jeg godt, at jeg karikerer det lidt, men det der med at komme i gang og blive digital igen, det er der altså tilbud derude til. Og der er Studievalg Danmark et rigtig godt sted at tage fat i. Tak for de gode råd, Peter. Selv tak. Du
har lige lyttet til Brancheskiftet. Vi håber, du bliver inspireret af fortællingerne i podcasten. Har du lyst til at vide mere om dine muligheder for at tage en erhvervsuddannelse som voksen, kan du altid kontakte din lokale erhvervsskole. Podcasten er produceret med støtte fra Region Midtjylland.